Demens, det er en rigtig alvorlig sygdom, og den kommer til at påvirke livet og hverdagen for en hel familie, når en menneske bliver ramt af demenssygdommen. I dag i Danmark er der ca. 150 personer, som hver uge får diagnosen demens. Og det betyder, at hvis vi kigger på landsplan, så har vi ca. 89.000 mennesker i Danmark, som er ramt af demenssygdommen. Det er ikke kun den person, der bliver ramt af demenssygdommen, der bliver påvirket. Det gør venner og pårørende i høj grad også. Man skal finde ud af helt andre måder at agere og reagere på overfor personen, som pludselig måske ændrer sig. Det kan også være svært for de fagprofessionelle, som arbejder med demente borgere i hverdagen, hvordan de egentlig skal håndtere det, fordi det kan være rigtig svært at forstå, hvordan man har det, når man er ramt af demenssygdommen. Derfor så har vi her på Socio Østjylland i samarbejde med et hollandsk firma, som har meget stor erfaring inden for det her område, bygget en demenssimulator. En simulator, der kan give folk en fornemmelse på egen krop af, hvordan det er at lide af demenssygdommen. Prøv at forestille dig, at du befinder dig i en interaktiv og sanseforvrænget bolig. Her skal du løse nogle helt simple opgaver. Men intet i boligen er, som det giver sig ud for at være. Ting bytter plads, eller fungerer ikke, som du havde forventet. Og pludselig så er det svært at bevare overblikket. Det er sådan, det føles at være dement. I simulatoren der bliver du guidet af en indre stemme, der undervejs fortæller dig, hvad det er, du skal gøre. Men når den indre stemme og virkeligheden ikke længere hænger sammen, hvad stiller du så op? I de 25 minutter, som simulationen varer, der skal du hverken bruge VR-briller, eller headsets eller andre gadgets. Med egne øjne og på egen krop får du en større forståelse og empati for borgere med demenssygdom. Oplevelsen er virkelighedsnær og viser en ukendt verden, som man under normale omstændigheder hverken kan få indblik i eller flygte fra. Det er første gang, vi står med sådan et værktøj her i Skandinavien, og det er vi selvfølgelig rigtig stolte af her på Socio Østjylland. Vi regner med, at det vil give en anden måde at kompetenceudvikle de fagprofessionelle, der skal arbejde med demente borgere på. Og vi glæder os også rigtig meget til at se, at det forhåbentlig kommer til at gøre en kæmpe stor forskel, både for de professionelle og for de pårørende, men også selvfølgelig for de demente, der kommer til at opleve, at dem, der er omkring dem, har en bedre og større forståelse for deres situation.